Hi. Say hi. Say hi. Hi. Ai, Ian blew bang. Say hi to him. Hi Adam. High five. High five. Hi. Ce fel eu, hai? Care-i când eu, nu? Adam, stop! Vă gamlă du, Ed? Ido! Vă gamlă du? Ed, vă gamlă du? Se lyser i hejste, han. Se. Se der, her. Og man ser Adam lave pipi. Stop, Adam, stop. Har du set, Jan Adam kan køre gaffeltryk alene? Ja? Ja. Adam, stop, stop, stop. Stop, Diffy. Det er nok. Så kom ned. Kom ned og gå til hejsten nu. Til min hejst. Går du hen til hejsteren nu? Ja. Habibi, vi ses. Vi ses, Habibi. Se, Jan, han kører. Han kører væk. Se hej hej til Jan. Ja. Kom, sig hej til Mathias. Nå, når vi kan.